Først og fremmest et varmt og hjerteligt tillykke til hendes majestæt, dronning Margrethe, på 80 års fødselsdagen i dag. Netop fødselsdagen i dag, og det sammenfald, at den tidligere islandske præsident, Vigdís Finnbogadóttir, i går fyldte 90 år, har Carlsbergfondet, sammen med den islandske stat og det islandske forskningsråd, besluttet at etablere et dansk-islandsk forskningscenter med fokus på havet, på klimaet og på samfundet. Der er tætte bånd mellem Danmark og Island. Dette bånd går langt tilbage i historien. Mange venskaber er etableret, men også forskningsmæssigt har det været et tæt samarbejde mellem Danmark og Island. Dette samarbejde har Carlsbergfondet bidraget til gennem mange år og støttet mange bevillinger til både danske og islandske forskere. Det er mig en glæde i dag med denne bevilling at kunne genopleve dette tætte samarbejde mellem danske og islandske forskere. Carlsbergfondet bidrager til centret med 25 millioner kroner, det islandske stat med 7 millioner kroner og det islandske forskningsråd med 5 millioner kroner. Forskningen vil fokusere på havet, på klimaet og på samfundet, og ikke mindst vil vi fokusere på de klimatiske ændringer, der er i havet, og det impact, det der er på samfundet og kulturen på Island. Det er mig en stor glæde, at professor Katrin Itrusen på Københavns Universitet vil lede dette spændende forskningscenter. Katrin vil styrke samarbejdet mellem de danske og islandske forskere, og til center vil det beknytte en lang række unge, talentfulde forskere, der vil bruge halvdelen af deres tid på Island og halvdelen af tiden på Københavns Universitet. Jeg glæder mig rigtig meget som formand for Carlsbergfondet til at følge dette spændende projekt i de kommende år.